Jeg kan meget godt lide den nye look. Jeg synes, det er lidt mere lækkert og designet og sleek. Mit største kritikpunkt ved det er det, som jeg altid har, at der er alt for meget fyld og alt for lidt om filmene. Det er jo den sidste halvdel her, hvor selve programmet ligger i med alle de enkelte film. Det er jo det, jeg går efter. Men hvis man nu droppede alt det her fyld, så kunne man få en lang omtale på alle filmene i hele avisen. Det ville være smart. Ja, men modsat jeg to andre, så er jeg ret vild med, at hele den første halvdel her er bygget op med store billeder, og at der ligesom er noget af teksten, der er blevet hævet ud og forstørret. Jeg ser nok heller ikke helt lige så mange film som jeg, så sådan, måske for at fange et bredere publikum, tror jeg, det er en rigtig god idé. Ellers så, ja, det er et rigtig godt program i år.